Hej YouTube, det er Mr. Madsving 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, jeg er ikke rigtig... Der er nogle af de fyrværkerivideoer, jeg ikke rigtig har købt noget endnu. Jeg har kun de der, nogle småt noget. Men jeg køber her i morgen, eller med YouTube. Jeg har ikke rigtig opfyldt. Start med hæksyn. Har jeg sådan... Bare nu 10 pakker. I kan lige prøve til at se dem. Ja. Der er 1 gram i. Så var det lidt knumslag og lighter. Nå. Så kommer vi til. Nej, stoffontaine. Solfontaine. Effekter af farveskift og gram. 84,7. Så har jeg sådan en batteri. Med ret. Gram. Står der ikke rigtig. Står på 8 meter. Det er her står måske. 35,9 gram. Så er der sådan et minifontaine, gejsfontaine. Så er der 2 gram. 5 gram. Så er der snodtoppen. Jeg er for næste. Det er 5 raketter. 4,2 gram. Så er der 2 gram. 3,6 gram. Sådan 3 der. Har jeg rummelys. Ikke så store, men det er fint nok. 5 gram. Så er der sådan en lille raket med alkohol eller sådan noget. Springer 40 stjerner, farver, rød og sved med 9 gram. Så har jeg stjerneblink. Højgående raket, der springer i multicolor effekt. 18,9 gram. Så har jeg rigtig meget. Sådan. Ja. Men det var alt. Til YouTube.